Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder her med et stykke, der er preprintet, eller fortrykt, som man siger. Det er det, vi også kalder for en rapport. Og her er det en taske, Bolso BB, som er trykt på sådan en nappa-kvalitet. Nappa, det er sådan en skin-lignende kvalitet. Det her skal ende ud med at blive en fin lille taske, som kan fungere som en pusletaske eller bare en fin taske at opbevare alle de der ting, man har brug for, når man har små folk. Vi skal gå denne her proces igennem og få den taske syet sammen. Man starter med at klippe alle delene ud lige efter den sorte streg. Og så har jeg valgt, at den skal fores. Så alle delene, som ikke er lommedele, har jeg så klippet magen til her i et kviltet for. Fordi der har jeg jo brugt delene som mønster. Så det er vigtigt at få det klippet med det samme. Man skal ikke have tasken syet færdig, inden man klipper foret. Og så har jeg fundet noget lynlås, vi skal have sat i. Maskinen herovre har jeg gjort klar med en superuniversal nål, en 80'er. Den har jo en belægning, som glider ned i det her materiale. Så har jeg sat en glidefod på, som også har en fod underneden, eller en glidesål underneden, så skindet det glider let ind igennem. Jeg har trådet med en god polyestertråd, en Gütermann 100% polyestertråd. Og så skal vi lige have indstillet sømmerummet, fordi det er på det her projekt, det der hedder en kvart inch, eller deromkring, og det er cirka 6 mm. Og man kan simpelthen flytte sin nål, sådan at man kan bruge sin kant af trykfoden til at sy efter. Så jeg skubber lige min lineal ind. Jeg har den lange streg her for 5 og så 6 mm lige ved siden af. Så nu lægger jeg linealen ind, så den flugter min trykfod. Og så rykker jeg min nål til højre, indtil jeg kan se, at den går ned. Jeg skal lige have den lidt mere. Så går den ned lige ved 6 mm stregen her. Så nu har jeg en indstilling, som gør, at jeg har det samme sømmerum, når jeg følger kanten af trykfoden. Og det er jo klart, når det er noget, der er forprintet, så er det vigtigt, at man overholder sin sømmerum. Så man kan lige tjekke op på, hvor langt har jeg flyttet min nål herover. Og enten så noterer man sig, hvad den står på, eller også så bruger man sin gemmefunktion. Det har langt de fleste elektroniske maskiner muligheden for at gemme positionen. Det første, vi skal starte med, det er de her stykker til lommerne. Og der er sådan en lille oversigt med, hvor der står her pocket og bag og pockets til tasken her. Så der er sådan lidt syn for sagen her. Så det er altså det her stykke, vi skal starte med at sy lynlåsen på, som er til forlommen. Og det skal vi have syet sammen med det andet stykke her, som giver det der spjæld i lommen. Vi starter med at skal sy lynlåsen på. Og jeg har sådan en metermåls lynlås, hvor jeg har skyderen trukket ind og sørget for, at lynlåsen er lukket her i begge ender. Og så skal den så ligge på det smalle lommestykke. Der er et bredt stykke til bunden og et smalt her, hvor lynlåsen sættes på. Og jeg bruger kloverklipsene til at holde med, fordi jeg kan simpelthen ikke sætte nåle ned, anden det vil efterlade huller. Hvis du gerne vil have endnu mere styr på lynlåsen, når du syr den på, så kan du bruge det her Wonder Tape til at holde den fast med, der taper det fast. Og for at vi kan komme til for lynlåsen her, så har jeg nu nålen i midten, men fået hjælp her af min Clover sømguide. Den har jeg sat på. Hernede i stingpladen har jeg en kvart inch angivet, og det vil sige, at jeg lader stof og lynlås gå op ad kanten. Nålen er i midten, og det er simpelthen for, at jeg kan komme til for lynlåsen. Så der er lidt forskellige måder, man kan tilegne sig den der kvart ind sømmerum. Og så har jeg en stinglængde på 3,5. Så er vi klar til at komme fremad. Så
Så nu skubber jeg begge dele over mod sømguiden her, så jeg får et ensartet sømmerum. Nu kommer jeg allerede til skyderen. Der stopper jeg lige med nålen nede her. Og så kører skyderen bag ved trykfoden. Bare lige bag ved trykfoden, så jeg ikke får åbnet lynlåsen bagud her. Og simpelthen læner mig op af sømguiden her. Husk, hvis du har en symaskine med overtransportør, så er det vigtigt at have den slået til, fordi vi arbejder i sådan to vidt forskellige materialer. Og ned og afslut med en hæft hernede i enden. Så har vi her lynlåsen sygt på. Alle de her sømme i det materiale her, kan man ikke stryge. Så der er vi simpelthen nødt til at holde sømmene ned med stikninger. Så nu kører jeg sådan en smal kantstikning her, for ligesom at holde lynlåsen nede. Så det er sådan en par millimeter stikning langs med lynlåsen. Så fik lynlåsen sin stikning, så det ligger fint og glat her. Og nu skal vi have bunden af lommen sygt på. Sådan, så nu har jeg lynlåsstykket øverst og bunden af lommen nederst. Og det syr jeg så sammen. Og nu har jeg flyttet nålen, som jeg startede med at vise, så jeg har denne her cirka kvarte inde sømmerum. Et godt hæft her. Og her kommer vi så til at sy hen over lynlåsen. Går stille og roligt. Og når vi så kommer herover til den anden side, så skal vi stoppe med sådan en lille centimeters sømmerum. Det er simpelthen fordi, vi skal kunne vippe sømmerummet. Så jeg hæfter altså lige lidt før der. Fik vi den ikke lige, så rykker vi tilbage. Sådan der. Så vi nu har det her, den her åbning. Og det er, når vi skal sy lommen på forstykket, så har vi brug for det. Så det er vigtigt ikke at sy ud. Sådan her. Her laver vi også lige en pyntestikning henover. Og hæfter altså igen ved det samme stop herude. I skal ikke sy helt ud over kanten. Nu skal vi have monteret lommesiderne her på lommen. Og der skal vi sy en lige ting på noget rundt. Og det kan godt være en svær øvelse. Så jeg har brug for nogle pasmærker. Jeg folder lige lommen her, så den ligger halvvejs. Og så markerer jeg her oppe i toppen, hvor lommen, eller hvor lynlåsen skal sidde. Og nede i bunden. Gør det både på for- og bagside, så jeg har syn for sagen på begge sider. Sådan her. Og så gør jeg det samme på lynlåsstykket. For det er jo vigtigt, at vi får lynlåsen placeret ens oppe i toppen. Så der er det her på lynlåsbåndet. Og jeg gør det også lige på bundstykket, men vi venter altså med at sy den sidste del sammen, så vi lige har chancen for at kunne, jeg siger nivellere, det er vist noget, man gør, når man støber beton. Men det her stykke venter jeg altså lige med at sy sammen, fordi det er lige det der med rundinger og lige stykker, det kan godt give sig lidt forskelligt. Så nu skal jeg have min sømguide på igen. Så nu placerer jeg midterhakket på lynlåsen på midterhakket på lommen. Og jeg siger hak, men det er jo altså bare en markering. Sådan her.
Og jeg har nålen tilbage i midten, fordi jeg nu skal køre langs med lynlåsen. Og så læner jeg mig op af min syguide her. Og man skal passe på ikke at stramme for meget i lynlåsen. Man skal ligesom have lidt evne at følge kanten. Og det er her, man lige skal tage små skridt ad gangen, fordi vi runder meget. Så går det lige hen over bunden her. Jeg kan se på min hak, at jeg har en lille smule forskydning, så det er det, jeg kan rette ud, når jeg kommer herop imod, hvor vi skal samle. Og så afbryder jeg her. Så nu sidder lynlåsen sat fint på her rundt. Men for at få denne her sammensyning placeret rigtigt, så sætter jeg lige klemmer rundt, så jeg kan få målet til, hvor de to stykker skal mødes. Sådan her. Så har jeg her et mål, hvor jeg har lidt for meget af bundstykket. Og så syr vi sammen hen over lynlåsen her. Men vi skal huske, nu starter jeg lige indenfra her. Så starter jeg den der en lille centimeter inde. Jeg skal jo have det samme hak her i den anden side. Og her vil lynlåsen køre helt ud over kanten. Sådan. Og den skal vi også lige ind og give en stikning, inden vi syr videre. Og når jeg laver stikningen, så skal jeg igen huske på, at jeg skal ikke sy helt ude fra kanten. Jeg starter den der lille centimeter inde. Sådan. Og så er vi så klar til at sy resten af vejen rundt her. Og så starter jeg her, hvor jeg slap nede i bunden af lommestykket, og så syr resten af vejen op, så jeg mødes med startpunktet. Men på den måde har jeg haft chancen for at passe stykket lidt til. Så kom vi rundt. Og så kigger vi ind, hvordan det ser ud her med vores lynlås. Jamen det ser jo rigtig fornuftigt ud hele vejen rundt i kanten. Og så er det nu, vi så skal ind og lave igen en stikning her, der holder sømmerummet ud i lommen. Og her nede i rundingerne, der går jeg ind og klipper nogle små hak i det lige stykke. For det ligesom får lov at give sig
der hvor det er rundinger. Så det ligesom får lov at følge med ud i stykket. Og så skal vi ind og sy stikningen rundt i kanten her. Inden vi skal sy lommen på, skal vi lige have lommens omrids, så vi kan få tegnet en streg på forstykket, hvor lommen skal syes på. Så jeg har lige lagt lommen på her og tegnet en streg rundt om lommen. Og så har vi brug for at få klippet ned til der, hvor stregen skal være. Og det vil sige, så her, hvor lynlåsen sidder, der måler jeg 12 mm ind. Hele vejen rundt. 12 mm rundt. Sådan her. Og så klipper jeg lige det sømmerum ned. Det er jo faktisk dobbelt sømmerum. Det er for, at jeg får linjen, hvor til jeg skal lægge lommen på. Det bliver simpelthen bare sådan en skabelon, som vi kan tegne efter. Så er jeg klar til at sy rundt her med en stikning. Og her har jeg altså valgt lynlåstrykfoden. Det fungerede bedst for mig her, fordi rundingen fylder ligesom lidt af sømmerum. Så for at have en trykfod, der fylder så lidt som muligt, så er det lynlåstrykfoden, jeg har sat på. Og så kører jeg simpelthen den her kantstikning rundt. Så jeg får hold på lynlåsen og lommestykket. Så har jeg lavet stikningen rundt her i kanten, som giver sådan en god form til lommen. Og nu skal vi have placeret lommen. Og jeg lavede jo min skabelon, så jeg har noget at tegne efter. Midtermarkering på midtermarkering her på forstykket lægger jeg ned til kanten. Og så tegner jeg her fra, og det er fordi det her kommer til at gå ind i sømmen, og resten af vejen skal jeg sy fast direkte på forstykket. Så jeg har brug for en linje, jeg kan sy efter i denne her runding. Sådan her. Så nu har jeg en tydelig streg, som jeg skal sy lommen på. Den skal vi sy på indvendigt fra. Men først så skal vi lige have den placeret hernede i bunden. Så jeg placerer midterhak på midterhak. Og så skal den syes om til her, hvor vi lavede det stop i sidestykket her ved lynlåsen. Der var det jo, vi undlod at sy den yderste centimeter. Så her skal jeg sy den fast op til. Resten af vejen er det, jeg skal ind og sy den på efter påsyningsstregen. Så først det stykke her nede i bunden, hvor det ligger kant til kant. Sådan. Så vipper jeg lige sømmerummet ind her for oven, så jeg kan komme til at starte lige her, hvor vi sluttede vores sammensyning. Det her er jo for lige at holde lommen på det rigtige sted, så at jeg ikke lige helt holder sømmerummet her, er ikke så afgørende, fordi vi kommer forbi her en gang til. Og husk i rundingerne her, bearbejde de forskellige buer, så ikke der kommer små læg, men man ligesom hele tiden får løftet trykfoden op og skubbet evnen ind. Så kommer jeg op her til, hvor vi stopper i den modsatte side ved lynlåsen her. Sådan. Så nu sidder lommen fast nede i bunden af forstykket. Og så er det, vi skal ind og have syet kanten på her. Og derfor tegnede jeg stregen. Så nu skal jeg ind og åbne lynlåsen her.
så jeg kan komme ind og sy indvendigt fra. Så jeg skal ind og starte her, hvor vi har sluttet. Så sømmerummet ligger til min kant her. Sådan der, det er lige at komme herind. Så er vi kommet i gang. Og lige så snart jeg kan sådan komme fra det her lidt snævre punkt, så er det ud og følge kanten af sømmerummet til stregen, vi har tegnet. Så er jeg på vej her mod afslutningen. Jeg kører ned og stopper lige her, hvor sømmerummene mødes. Sådan der. Og så er lommen sygt på. Så godt som muligt efter stregen. Sådan her sidder den fint rundt. Nu gælder det hele lynlåndstilling og kanten rundt om tasken, vi skal have sat i gang. Og jeg starter lige med lidt forberedelse af de her stropper, som vi skal have hanken hængt i til sidst. Af reststykkerne, altså noget, der ikke er tegnet op, der har jeg klippet en strimmel her, der er 5 cm i bredden, og jeg klippede den lige den længde, den kunne blive. Og den folder jeg så lige, så den møder hinanden. Ikke noget overlap, men så de bare lige støder til hinanden. For at få den så flad som muligt. Og så skal jeg sy en søm i hver side, sådan en smal kantstikning. Herned i hver side. Så jeg lige får lavet den lille strop, som skal holde de her ringe. Og jeg kan sådan lige mærke, at lagene støder sammen heromme på bagsiden. Så fik jeg syet stroppen på begge sider, og lige sådan, at kanterne bare lige støder til hinanden. Det er jo et materiale, der ikke travler, så det kan sagtens tåle at være åben her. Og så putter jeg den lige ind i denne her trekantede ring, hvis man kan sige sådan. Og nu laver jeg den bare lige god stor, så jeg har noget at rykke rundt med, når jeg skal placere den ved lynlåsstykket. Så jeg hæfter den bare lige her. Og så 2 stykker laver jeg. Så har vi styr på dem og gemmer dem til senere brug. Så vil jeg også lige forberede de 2 søde lommer, der skal sidde i hver side af tasken. Og det, der skal forberedes, det er lige kanten skal bukkes ned, den øverste kant. Den bukker jeg lige efter den første stribe her, og så får de også bare lige en smal kantstikning på tværs. Så blev lommerne også klar her bukket ned for oven, begge 2. Og så skal vi have lynlåsen på. Og det er de 2 smalle stykker, vi arbejder med. Jeg har dem i yderstoffet og i forstoffet. Så har jeg en metermåls lynlås, og den har jeg bevidst sådan lige 5 cm for lang, fordi så kan jeg tillade mig lige at køre skyderen forbi arbejdet, så jeg ikke skal bøvle med den, når jeg skal sy forbi. Så vi placerer lynlåsen på her, ret mod ret. Og så syr jeg lige her i cirka en halv centimeter inde. Sådan her. Og så er det, jeg har styr på, at den er for lang. Så jeg kan tillade mig at køre skyderen helt ud i det yderste.
Og pas nu på. Den har det med, at jeg gerne vil ud herude til sidst, men jeg låser den lige her. Og så syr jeg lynlåsen i på begge sider hernede langs med kanten. Så er jeg klar til at sætte fordelene på her ved siden af lynlåsen. Og jeg laver lige et lille kontroltjek her. Det her er jo den bane, der skal syes på tværs, så den er sådan lige en anelse bredere. Så nu kan jeg så sy foret på, hvor jeg så syr lige et par millimeter inden for sømmen her, når jeg syr den på. Så foret skal ligge med retsiden opad her. Retsiden på mit for. Så for at få den syet på, så skal jeg lige vippe den rundt sådan her. Så nu syr jeg et par millimeter længere inde fra denne her side, og så bliver den vippet derover. Og det samme gør jeg med den modsatte side. Så fik jeg foret syet på, og jeg havde lige stikningen lige et par millimeter længere inde, så vi fik bredden til at passe. Så nu sidder foret på her indvendigt, og sådan ser det ud udvendigt. Og så kører jeg lige nogle pyntestikninger nu på hver side, en her og en her, for at holde det fladt. Så er lynlåsen lukket inde på både for- og bagside, og så skal vi have placeret stropperne, og for lige at få dem lige høje, så laver jeg lige en linje, jeg skal placere efter. Sådan der. Og så skal de syes på her, hen over lynlåsen. Centreret hen over lynlåsen. Og det kan være en god idé, fordi der er jo nogle niveauforskel, at bruge vippedippen her. Sådan. Det var så de fine stropper, der kom på her for enden af lynlåsen. Og jeg husker at køre skyderen ind, den ikke sidder herude og flagrer. Og så skal vi have bunden af tasken syet på. Og den skal simpelthen syes på her ret mod ret, her hen over sømmene. Men jeg tager foret med i samme ombæring. Så det er også her ret mod ret. Så nu skal jeg igennem de her sømme på tværs i begge sider. Så har jeg syet her henover, så både for og yder stof er lavet færdigt her. Så vi har hele kanten rundt til tasken nu med lynlåsen og stropperne. Så vil jeg gerne lige lave her en stikning for at holde det nede i begge sider, inden vi skal placere lommerne. Så kom der stikninger her hen over endestykkerne her igennem alle lag. Og så skal vi have lommerne placeret, og lommen skal op og fyldes med den kant her. Og så går jeg lige ind og markerer den her lille sømmerums afstand, hvor det er, jeg skal sy lommen på. Og så syr jeg lommen på igennem alle lag ved at lægge den på sådan her. Her igennem, ned igennem foret. Og den er lige en anelse smallere herude i sømmerummet, så man skal lige sørge for at centrere den. At den er lige langt inde i begge sider. Og det er lige med at holde glat her, vi ikke får for til at ligge og bule.
Og så skal den vippes op. Sådan her. Vi syr lige den anden side på. Så hænger begge lommer på. Og for at gøre det nemmere, når vi skal sy siderne på, så syr jeg lige en tur rundt i kanten for at lukke alle lagene sammen, og lommerne er placeret. Simpelthen lige sådan en holdestikning. Så det er en tur rundt i begge sider i kanten her. Og jeg skal selvfølgelig ikke køre længere, inden jeg ved, jeg kan dække denne her stikning med det søm, jeg får på sidedelene her, når vi skal sy rundt. Og her, hvor jeg syr i den anden side, så er lommen bevidst lavet, så den ligesom får en naturlig indgang her til lommen, så den er bredere, og det skal selvfølgelig skubbes ind, så den lige får den lille bule her. Og på samme måde har jeg nu syet foret fast her på bagstykket og på forstykket. Helt ude i kanten, så de to dele opfører sig som en del. Husk dog, hvis du lige vil have ekstra lommer indvendigt syet på, så skal det være før du samler dem med yderstoffet. Så skal vi i gang med at sætte for- og bagstykke på lynlåsstykket. Og jeg synes, det er pænest, at når tasken er lukket både i lommen og i lynlåsen, så sidder skyderen i den samme side. Så har jeg markeret midten her i bunden og oppe i toppen. Og det samme har jeg gjort på lynlåsbåndet, midten her og nede i bunden. Så nu skal vi have den her side sat på her. Og jeg tager lige og samler den løsligt hen ad vejen med nogle klemmer. Det er sådan en tur rundt, man syr med lidt is i maven, fordi det er en bue, vi skal sy sammen med et lige stykke. Så jeg tager bare lige løsligt og sætter klemmerne sammen, og så har jeg altså de der halvvejspunkter, jeg skal have til at mødes. Men det er en stor fordel, at foret nu er syet fast på delene, så jeg har alle lagene samlet, men kun skal styre to lag. Se, her kommer halvvejsmærkerne, og det er simpelthen der, jeg lige sætter klemmerne fast til nu. Og syr den første halvdel, inden jeg samler den sidste del. Hak på hak eller mærke på mærke. Sådan der. Og så små bidder i gangen her hele vejen rundt. Så kom jeg rundt, og så skal vi ud på retsiden og se, hvordan det er gået. Ja, vi kom hele vejen rundt her. Og så skal jeg have den anden side syet på, men først så åbner jeg lige lynlåsen op, så jeg kan komme den her vej ind og arbejde. Så det er bagstykket, der skal på nu. Så folder jeg sømmerummet ind og sømmerummet ind sådan her. Og så er det den her måde, jeg sætter klemmerne på. Halvvejs rundt igen og en stille og rolig tur for at få det hele til at passe sammen. Så kom jeg rundt på den anden side. Så nu har vi her en foret taske. Og for lige at dække de her sømme, så sætter jeg simpelthen et kantebånd henover. Det her er sådan et almindeligt bomuldskantebånd, 20 mm. Og det lægger jeg simpelthen ind over sømmen.
Og så har jeg valgt en zigzag med en god stinglængde og knap så bred. Og jeg starter ikke helt ude i kanten, jeg starter lige sådan et stykke inden, så jeg kan få enderne til at mødes, når vi kommer rundt. Og ved at bruge en zigzag, så er jeg sikker på, at jeg rammer skråbåndet på begge sider. Så simpelthen fold ind over sømmen her, og så dækker jeg de rå kanter. Hele vejen rundt. Så er jeg ved at være rundt, og jeg har så lige foldet den lange snip, jeg havde i starten, den har jeg lige foldet ind. Sådan. Så jeg lige lukker hen over samlingen her. Så bliver sømmene lukket af her indvendigt, og det gør jeg lige på den anden side også. Så kom der bånd rundt om de indvendige sømme, og vi har et rent og fint udtryk herinde i foret. Og lad os så se, hvordan det ser ud udefra. Så skal vi lige have den formet lidt. Vi skal rundt omkring sømmene og trække dem godt ud. Så. Det er jo ikke et materiale, man kan stryge på. Så det er lige med at få det formet her rundt i sømmene. Og så er jeg ikke i tvivl om, at det her det er en taske, der bliver fyldt med gode sager. Sådan der. Og så mangler vi bare at sætte en strop på. Og hvis du skal have idéer til at sy sådan en bæltestrop med regulator og det hele, så kan du se denne her video, hvor vi gennemgår, hvordan man får syet sådan en strop. Så vi hægter lige karbinhagerne på. Og så har vi en fin taske, der kan rumme en masse små, søde, gode sager. Fin lomme. God lynlås og rummelig og nem at have med på farten. Rigtig god fornøjelse.